Workshoppen har været enormt fantastisk. Det har været rigtig grænseoverskridende, men på den gode måde. Jeg synes, workshoppen var enormt professionelt eksekveret, og jeg synes, den havde mange dimensioner, der har spillet enormt godt sammen. Og det, som i mine øjne betegner workshop bedst, er som effektivitet. Det går hurtigt, man lærer noget, man kommer ind, man får brugt de redskaber, som man ligesom bliver instrueret i at skulle bruge, og så er det noget, som man kan tage med hjem bagefter og bruge i sin dagligdag. Philip var enormt god til at skabe en god atmosfære og kreere et godt forum. Det fedeste ved workshoppen, det var, at man lavede sit pitch, man gjorde det gentagne gange, og man kunne se, at man blev bedre. Jeg synes, den del af workshoppen, jeg fik allermest ud af, det var den afsluttende præsentation, hvor man fik mulighed for at præsentere for en større forsamling og få noget meget konkret feedback. Jeg holder en del foredrag. Jeg har i Rotary-regi, jeg holder foredrag for unge, som gerne vil læse i udlandet, og der er mange af de elementer, som jeg har lært her på workshoppen, som jeg helt sikkert kan bruge, når jeg skal gå på scenen fremover. Jeg vil helt sikkert anbefale workshoppen til mine kollegaer og også mine kammerater, fordi det er noget, der er relevant inden for det, jeg arbejder med, at kunne formidle og præsentere godt. Jeg kan faktisk godt mærke en enorm udvikling. Da jeg kom i dag, der havde jeg på ingen måde lyst til at stille mig op foran nogen, og det var faktisk også derfor, jeg meldte mig til, for at overskride den her grænse. Og nu står jeg der og laver interviews. Sejt. Det var fed point.